Ladies and gentlemen, velkommen tilbage til Park Beyond. Spillet, som jo konkurrerer med Planet Coaster. Vi har spillet rigtig meget på en sund måde, synes jeg. Fordi de virkelig er gået efter det vanvittige, det overdrevne, det umulige. Hvor at Planet Coaster nok mere er en simulator. Så det her, det er også en simulator, men de har måske valgt at sige, ej, vi skal have det rigtig, rigtig sjovt. Og så gør vi nogle af tingene sådan virkelig, virkelig overdrevne. Det her, det er en rollercoaster, jeg selv har bygget fra bunden. Det var faktisk det sidste, vi sad og og kælede lidt for. Kiggede detaljerne lidt igennem i den sidste video. Her er der mig, der bare lige at fylde tre sæder op. Er der nogen, der kunne tænke sig at join? Måske jeg skulle egentlig gøre sådan, at den bare kører afsted, når den i hvert fald bare er halvt fyldt, i stedet for at vi venter. Men der kan eddermame være mange. Åh, prøv lige at se detaljegraden. Der er lige sådan en lille bøllehat på her. Åh, det var en lille fyr, der kom ind der på den sidste række. Nå, men den er virkelig fed, den her. Har selv bygget den. Starter med et lille drop her igennem kløften, hvilket jeg synes bare fungerer mega godt. Og så min favorit, det er, at man kommer ind her i sådan et... Jeg ved ikke, det er jo engang... Jo, det er sådan lidt et U-shaped, sådan et hestesko-formet. Og den holder sådan næsten stille, og så slipper den igen. Det er så meget sejt. Så kommer den op på sådan et bæltespor her, der river den op, fordi at den kan ikke selv få momentum nok til at køre op her. Og den kommer helt op på toppen af den her kløft her. Og så kører den tværs over. Og så har vi hyggen. Så har vi hyggen, når den kommer herover. Så I kan se bæltesporet, det stopper lige her. Så bliver den ikke længere trukket i. Og så skal den ellers bare ned i den her spiral of death. Forhåbentlig ikke death, men det er i hvert fald en spiral of some sorts. Og her vender den sådan helt sidelæns, samtidig med den snor sådan indvendigt rundt. Ender med at have en topfart på ikke mere end 70-80 km i timen, tror jeg. Fordi at det skulle være en familieforlystelse. Så der er sådan en stor finale her, men det kan ikke være for hurtigt. Det kan ikke være for vildt. Så det var ligesom det, jeg valgte at gå med, at den ikke sådan kører alt for hurtigt. Og faktisk så er det bare momentum. Der stille og roligt får den til at køre herhen. Mist lidt fart til sidst i svinget, og så bliver den bremset her og holder bare helt perfekt. Jeg er rigtig tilfreds med den. Ellers så har vi den her. Jeg ved ikke engang, hvad den hedder. Den hedder Pirate... Okay, Pirate Ship. Det kunne jeg faktisk godt have gættet mig til. Det kunne jeg godt have gættet mig til. Pirate Ship. Og så har vi den her psykopatforlystelse. Hvor man bare bliver droppet heroppe fra toppen i den her slingshot. Man ender faktisk med at starte her. Og så bliver man bare droppet ned. Og det vilde er, at der er jo virkelig langt ned. Fordi den er bygget på en kløft her. Så der er bare kæmpe fald ned her. Så man er virkelig, virkelig højt op, når man prøver den. Og så prøv at se måden, man er inde i den på. Det er virkelig fedt. Man sidder i sådan nogle rør. Det ligner faktisk lidt sådan nogle mallehuler, hvis der er nogen, der har haft fisk. Nå, og nu har jeg bare lige ladt tiden løbe lidt. Velkommen til. Det var Park Beyond. Lille introduktion til min park. Jeg håber, I vil like videoen og lade os hygge lidt. Fordi nu fik jeg lige låst op, imens vi sad og ventede her. Ja, jeg fik simpelthen så meget amazement i min park, at jeg tror, vi har låst op for det næste her. Og det er impossifications. Jeg nævnte jo umuligheder lidt tidligere, og det er vist en del af det her spil. Men jeg er ikke rigtig blevet introduceret så meget for det endnu. Men det gør, at man kan gøre sine forlystelser bedre, men også sine shops og sit staff. Og det er på umulige måder. Så jeg gætter på, det er sådan en crazy expansion, man kan give sine rides til allersidst. Okay, hver impossification er forskellig. Flat rides, de udvikler sig og bliver vildere. Butikker, de gør sådan, at der kommer nye, umulige items, mennesker kan købe. Og staff members, de får gadgets at gå rundt med. Okay, det er virkelig en fed feature, som Planet Coaster ikke havde. Du har brug for amazement for at lave impossifications. Okay. Og det er det her, jeg lige har ventet på, at vi fik. Altså, folk, de skal være begejstret for min park. Jo mere begejstret jeg er, jo flere impossifications låser jeg op for. Jeg har ikke selv prøvet at bruge en impossification endnu. Men det kan være, det er det, vi kommer til. Impossify one flat ride. Okay, og hvordan gør jeg så det? Impossify a flat ride by reaching enough amazement and using the impossification pencil. Den er der lige heroppe. 5. Der står gange 5. Er det så 5 gange, jeg kan gøre det? Det må det næsten være. Hvordan? Wow, jeg går ind i sådan en hel editor mode nu. Wow. Nej, okay. Så prøv lige at se her. Jeg holder musen over. Den her, den går fra Pirate Ship
til Pirates Demise. Nå, og så kan jeg se de blå ikoner der. Den går altså fra at tjene ca. $540 nederst der til 765. Amazement går to op. Profitabiliteten, altså hvor mange penge man tjener, går også en enkelt op. Og fun går to op. Ved at... Altså det er jo sådan, man udvikler jo nærmest som en Pokémon. Og her der er shoppen. Den kommer også til at tjene lidt mere. Fordi at der er nogle nye æbler, man kan købe i shoppen. Så er der den her. Når der er flere forskellige ting. Prøv at se, den cycler igennem ting. Jeg kan få Float Your Boat, Endless Entertainment, The Impossificator. Jeg kan få alt muligt her. Okay, spændende. Og så er der den her over. Den bliver til Curious Kraken i stedet for Crazy Kraken. Okay, det er da virkelig sjovt. Jeg har næsten lyst til at prøve at bruge det på en af de her rides, som de har lavet. Jeg tror, hvis jeg bruger den på mit eget ride, så sker der bare sådan et eller andet mindre ting, går jeg ud fra. Men hvis jeg udvikler en af de her rides, som spillet har lavet i forvejen, så tror jeg, at det sådan, altså man sådan bogstaveligt talt kan se, den udvikler sig. Det her, det er jo Crazy Kraken. Den er meget sjov. Hvis man er en stille og rolig familie, der ikke forventer det vilde. Jeg synes, det seje ved den, det er, at gulvet det åbner sig. Gulvet det åbner sig, og så kommer der sådan vand, man plasker i. Selvom sådan en submarine coaster måske ikke er det, man har allermest lyst til at prøve lige de dage, vi lever i lige nu med Titanic og den slags. Den er meget sjov, men den er også meget stille. Så mener jeg faktisk, gulvet det lukker her. Ja, det synes jeg er meget cool. Hvis nu jeg så vil have, at Crazy Kraken bliver til Curious Kraken, hvad sker der så her? Hvad skal jeg gøre? Jeg skal holde den inde, ja. Wiggle? Ej, hvor sygt, jeg tegner. Jeg sketcher. Oh my. Giant animatronic kraken has over 2000 points of articulation per tentacle. Each of which has to work. Wow. Det her, det mener jeg, det er virkelig, virkelig sejt. Også bare, og ved I, hvorfor jeg synes, det er sejt? Det er fordi, at de her pre-built, pre-made rollercoasters, som spillet altid kommer med, det gjorde Planet Coaster også, det minder man ret hurtigt med at blive træt af, fordi man vil hellere bygge sit eget seje. Men hvis man kan udvikle de her almindelige flat rides her, til bare sådan at blive vildere og vildere og vildere, så bliver det jo lige pludselig rigtig sjovt. Så er det faktisk måske dem, der er sjovest at lege med, fordi man sådan, ligesom en Pokémon, sådan skal se, hvad er det sidste stadie. Altså, det er næsten for godt til at være sandt, men kunne den have flere stadier? Prøv lige at overveje, hvis man kan blive ved med at upgrade den. Det kunne virkelig være sindssygt. Nå, men vi er klaret en mission. Vi har fået 2.000 cash. Okay. Rigtig godt arbejde, men når du skal impossify ting i din park, så skal du have rigtig meget amazement. Så det her er en god mulighed for at se, hvordan du opfylder en af dine team goals. Okay. Mhm. Det er virkelig sejt, det her. Underwater. Which is why it was an utter nightmare to build. What? Altså opererer den rent faktisk under vand nu? Nu er den så blevet impossified og tjener endnu mere til mig. Altså, skal man rent faktisk under vand nu, eller hvad? Altså, nu går der godt nok meget Titanic-ubåde i den her, jeg ved ikke. Men der er også kun én ubåd nu. Ej, og så bliver man sænket ned i... Nej, så tager blæksprutten ubåden! Ej, hvor sindssygt. Og så bliver man wigglet ned i rent faktisk vand. Ej, okay, det er sindssygt, det der. Jeg tror ikke, den var gået i virkeligheden, den der. Det er fandme fedt, det der. Den looper! Okay, det er bare... Velkommen til Puke Central. Hvis ikke man kaster op af det der, så ved jeg ikke, hvad man gør. Ej, okay, det bliver bare ved og ved. Og så mister den momentum. Den er jo sindssyg. Ej, det er virkelig fedt. Det er virkelig sejt. Det er fandme fedt. Curious Kraken. Det synes jeg er så sejt, at man sådan kan udvikle sin coaster også. Men nu bliver jeg nødt til lige at tjekke. Kan man gøre det igen? Ej, jeg må faktisk slet ikke trykke på den lige nu. Det er som om min amazement sketch... Min sketching kuglepen, den er slet ikke fyldt op nu. Jeg brugte nok det hele på det der ride der.
Nå, så nu skal jeg vælge et team goal. Hvad er team goals? Hvor har vi team goals? Hvad er det her for noget? Fulfill a team goal. De kan blive fundet i the goals overview screen. You can choose any team goal you like. Så er det det her, vi kigger på nu? Er det team goal? Nej, de er herovre. Nå, okay, mission briefing. Det er min mission lige nu. Hvor jeg skal lære omkring impossification, som vi lige har brugt for første gang. Det her, det er min milestone sådan generelt for pakken. Og det her, det er team goals. Okay. Så det her, det er min team goals, som mig og min, mit park team, dem som har givet mig pengene til rent faktisk at køre den her park, vi skal prøve at opnå. Åbne en rollercoaster, som kører mindst 140 km i timen. Hold da op. Eller unlock 3 lab extensions. Det er jo sådan, at herovre i baggrunden faktisk, der kan I se Sofias lab. Og det er en af dem fra mit hold, som arbejder på at, at udvide parkens muligheder med alt muligt crazy. Hun er sådan en crazy engineer, der bygger alt muligt sindssygt til os, så at vi kan jamen, få sprængstoffer og ild og alt muligt sindssygt ind i parken. Og jeg har unlocket én ting i Sofias lab, mener jeg, men vi kan altså blive ved med bare at give den gas, åbenbart. Jeg kan ikke huske, om jeg kan finde Sofia. Jo, det er lige her, Sofias lab. Så jeg har den her bare sådan helt general appeal. Det er bare sådan en generel ting. Jeg har låst op for hotdogshoppen, burgershoppen, bubble tea, luksustoiletter og nogle bænke og noget. Men man kan også låse op for alle mulige andre moduler. For eksempel kanonen her, man kan blive skudt med, og andre forlystelser. Pariserhjulet eksempelvis kan man få låst op for her. Så en af team goalsene, det var, at vi skulle låse op for tre af dem. Eller bare bygge en rollercoaster, der kører mindst 140 i timen. Nå, hernede kan vi også se, at det giver 3 pencil charges. Og man skal vist bruge 5 for at fylde den helt op, tror jeg. I don't know. Og her, have 3 toiletter, som har en månedlig profit på 20 hver. Sig mig engang, har jeg ikke lige låst op for luksus toiletter, eller i hvert fald noget af dets lige? Det tror jeg faktisk, jeg har. Det var jo en oplagt en, var det ikke det? Skal jeg egentlig... Jeg skal vist nok vælge. Okay, men så vælger jeg lige. Jeg tror også, jeg vælger toilettet, fordi den er ret nem. Føler jeg. Det håber jeg i hvert fald. For jeg har... Den vej, jeg har gået, gør netop at... Lad os se her... Kan jeg slet ikke finde ud af, hvor toiletter er? Modular structure, scenery... Hvor skulle toiletter være? Er der toiletter her? Bubble tea shop, taco shop, soft drink shop. Service her. Staff lounge. Basic toilet. Okay, så der var toiletterne. Hey, den er sgu da virkelig fyldt op igen, den her kuglepind. Fordi at folk de får masser af... Nå, men selvfølgelig. Nu har jeg jo gjort den her forlystelse videre. Eller vildere. Så nu får jeg jo en masse amazement, som så gør, at jeg fylder den næste kuglepind op. Men noget, jeg lige skal tjekke. Havde vi ikke godt nok låst op for de her toiletter, eller var det den forkerte, jeg... Nej, det var den forkerte, jeg kiggede på. Vi har låst op for de her ting. Og så kiggede vi jo bare lige på, hvad man ellers skulle låse op for. Og det var... blandt andet... hvor fanden var de henne? Her. Luksustoiletter. Så det var lidt dumt. Jeg har lige nøjagtigt ikke låst op for luksustoiletter. Det var en elendig... Jeg var virkelig et dårligt teamgoal, jeg valgte der, for nu er jeg ikke sikker på, at jeg kan gøre det faktisk, fordi jeg kan ikke rigtig få folk til at gå på toilettet, hvis de bare har sådan en basic toilet, tror jeg. Mm. Men lad os prøve. Lad os prøve at lave en masse toiletter. En helvedes masse toiletter. Hvis bare vi placerer nok af dem, skal vi så ikke håbe på, at, at vi alligevel kan få folk til at gå på tynden. Det er bare så lille en park, jeg har. Altså, det er helt åndssvagt, så lille en park, jeg har. Men lad os bare smadre nogle toiletter ned her. Så skal vi bare lige sørge for, at vi rent faktisk får penge. Hvad var det teamgoalet lød på? Der sådan var the minimum. Det var... have 3 toiletter, som har en monthly profit of 2 each. Så jeg skal tjene $20. Prøv at... Ej, I skal ikke gå på toilettet! Vil I stoppe med at gå på toilettet? Jeg ved godt, at jeres blære er ved at sprænge, men I skal lige betale penge for det. 2 sekunder. Okay, lad os se her. Vi synker alle toiletter. Det kan man også gøre i Planet Ghost, det er meget sjovt. Så hvis vi skal tjene $20 om måneden på hver af dem. Hvad skal man så? Hvad hvis man betaler en halv dollar, så skal der være 40, der bruger det. Skal vi prøve at starte med en halv dollar?
og se om det er noget folk gider at betale for. Bum. Jeg ved ikke om dem her de allerede havde besluttet sig, at man stod her, men det er i hvert fald det ser i hvert fald ud til, at der var lige en del, der skulle have tømt blæren. Åh, prøv lige se. Der ved man godt, vi fik de her toiletter op. Jo, jo, det ser ud til, at folk gerne vil betale den der halve dollar. Og prøv at se her, allerede nu på jamen en dag eller sådan noget, har vi tjent 274 dollars. Vi skal nok nå op på 20 dollars plus, så det er super fint. Vi kan også vælge at customize den lidt. Det tænker jeg faktisk måske er en god idé. Skal vi gøre den sådan lidt, så den passer ind i terrænet? Vi kan lave den sandfarvet ligesom. Det er faktisk meget fedt, man kan customize, uden at spillet det sådan smider dem ud af toilettet, eller pauser eller sådan et eller andet. Jeg overvejer, om vi skal gøre sådan der. Bare sådan, at man... Så de går lidt mere i et med... med sådan parken, ikke? Det synes jeg er pænere. Sådan der. Det synes jeg klart er pænere. Så de går lidt mere i et med sandet og sådan. De ikke er så i øjnefaldende. Alright. Det her toilet, det har minus profit. Hvor mange... Skulle jeg have tre? Ja. Er det så lidt noget skidt, for jeg er bange for det toilet herhenne. Det overhovedet ikke genererer nogen penge. Jeg er virkelig bange for, at det toilet herhenne, det overhovedet ikke genererer nogen penge, fordi det står sådan helt forkert. Der er ikke nok mennesker herhenne. Ja, ja, ja. Det er en fejl, det er en fejl, det er en fejl. Vi kan også bare flytte det her. Vi flytter det her, og så måske herhen, lige ved siden af butikken der. Det er også bare svært. Jeg skulle have tre toiletter, det er fandme meget. Nå, men nu har jeg i hvert fald flyttet. Det her toilet, det kommer i hvert fald til at gå amok. På 5 dage, tror jeg, der er gået, har det tjent 10 dollars. Det her har tjent 12. Så dem her over ved indgangen, tættest på indgangen, de kommer 100% til at generere nok penge. Problemet bliver det tredje toilet, for jeg er ikke sikker på, at jeg er kunder nok til sådan ligesom om... Vil lige holde det næste toilet. Eller tredje toilet. Skulle man lige sætte lidt scenery. Bum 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 bum. Bare lige sådan at vi måske gør det lidt mere tiltrækkende for vores kunder. Og at benytte sig af toiletterne. Vi kan jo bare lige sætte lidt hygge her rundt om. Bare lige for at gøre det sådan lidt mere elskværdigt, ikke? Og de her træer, de er meget flot. Passer også godt til sandet og sådan. Der er buske og alt muligt lækkert her. Se nu der. Det gør det sådan lidt mere hyggeligt, ikke? Det er sgu da lidt mere hyggeligt. Det kan vi godt lide. Og det gør vel også, at der er flere, der har lyst til at bruge det. Gør det ikke det? Jeg ved ikke, om der er sådan nogle ratings for det. Det er i hvert fald lækkert, at der sådan ser lidt pænt ud omkring dem. Nå. Første toilet ved indgangen genererer 14 dollars. Det andet herovre genererer 11. Og det sidste herovre genererer... minus 2,93. Den var straks værre. Spørgsmålet er, om vi skal have nogle flere drinksbutikker. Det tænker jeg bare sådan... Nu skal I bare drikke. Det mener jeg. Lad os... vi bygger simpelthen et eller andet drinksrelateret her. Bubble tea. Var det egentlig ikke en af dem, jeg havde låst op for? Bubble tea. Det gør vi. Og ved I, hvorfor vi gør det? Det gør vi, fordi at så bliver folks blære fyldt. Og det skal vi bare bede om. Og herovre, der er der en soft drink. Western tema soft drink butik. Jeg håber, den her coaster, den kan være der. Så det vil sige, nu sælger vi bare en hel masse drinks. Og så har vi placeret toiletter meget taktisk, sådan lige overfor. Så når folk de kommer herhen og bare skal have noget bubble tea, så bliver blæren fyldt, og så er der altså et toilet lige her. Det kan være, at det her toilet ender med at blive det mest attraktive, faktisk. Det tror jeg egentlig, vi gjorde meget godt. Lad os prøve at lade tiden gå. Og se om vi kan komme i mål med det her. Spørgsmålet er om vi har nok kunder. Toilettet lige ved indgangen, det tjener 15 dollars. Og så begynder de ellers at falde ind af 7 dollars. Og det her går i 0. Det kunne sgu godt være, at det var lidt sværere end jeg lige havde regnet med det her. Måske det var det forkerte team goal, som jeg egentlig valgte at køre med. Men igen, vi har også kun kørt sådan lige en halv måned. Det kan jo være, når der går mere tid, at vi rent faktisk... altså, får flere gæster og kører en hel måned, at vi tjener mere. Jeg kan se, at jeg har 2 pencil ting nu. Må jeg upgrade den her? Det kunne jeg jo rigtig godt tænke mig. Nej.
Nå, der kan man se, hvad det koster. Jeg har to af de der kuglepinde ting nu. Staff kræver bare en enkelt. Shops kræver to. Flatrides kræver 5, og rollercoasters kræver 5. Nå ja, okay, jeg så godt, jeg havde 5 før. Okay, så den går langsomt opad. Hvad hvis jeg brugte en på et toilet, kan jeg det? Kan man bruge dem på toiletter? Nej, det kan du ikke. Du kan bruge dem på shops kun. Det kunne ellers være sygt nok, hvis man kunne det. Så det går virkelig ned ad bakke for de her toiletter nu. Jeg er bange for, at vi... Kan vi skifte retning? Vi aborter simpelthen... Vi aborter toilettingen. Den kunne vi simpelthen ikke... den kunne vi ikke... vi kunne simpelthen ikke klare den. Jeg tror, hvis vi har haft luksustoiletter måske, så havde den været der. Så det vi gør nu i stedet for, det er, at vi åbner en rollercoaster, som skal køre mindst 140 km i timen, hvilket er fuldstændig insane. Insane. Alright. Der er sådan en pre-built loop the loop her. Der er noget crazy værk her. Men er det ikke sjovest at bygge vores egen? Standard coaster. Vi skal have en, der kører virkelig, virkelig hurtigt her. Hvor går parken henne? Hvor er grænserne henne? Og de er helt herover. Man kunne faktisk godt bygge en rollercoaster, der gik igennem den her forladte mine, der ligger her. Hvis man måske lå den her et eller andet sted. Ja, det kunne det være, at den faktisk sluttede her. Det kan jeg faktisk godt lide. Jeg tror faktisk, jeg har fat i noget her. Jeg tror faktisk, jeg vasker ikke, der har fat i noget her. Fordi at... Jeg tænker nemlig her igennem klipperne. Det der, den slutter og kommer ind igen. Så nu skal vi bare lige have den løftet op i højden. Og det tænker jeg, at vi gør på this way. Nu begynder vi altså bare at give den noget lækkert højde på her. Jeg tænker, at den skal op på den her klipperyg her. Ja, ja, det bliver mega fedt der. Nu skal vi lige have rettet der lidt op. Sådan der. Altså byggesystemet her i er fantastisk, det kan jeg godt lide. Ja, så den bliver bare sådan, man starter bare med at køre direkte op. Ej, der er et hul der, eller hvad? Ej, det er der. Kan man komme hele vejen rundt? Eller hvad? Må man gå derned? Hvor er det andet hul? Og det er der. Ej, hvad? De har jo rent faktisk serveret et hul til sig. Ej, det bliver vi nødt til at bruge. Det lyder lidt metoo-ud, men jeg håber, I kan forstå, hvad jeg mener. Så det vil sige, der kan være det sygeste drop her. Ned igennem det her hul, eller hvad? Det er jo for sindssygt. Kan man rent faktisk det? Jeg tror, vi skal have noget vinkel på, for ikke at folk brækker nakken. Og så måske lidt mere højde. Og så skal vi den have den sådan lidt til at skrue der ned i, ikke? Hvis vi sætter en der, så dropper man ned her, at vognen begynder sådan at dreje en lille smule. Og så fyrer den ellers bare virkelig meget ned ad bakke her, ikke? Jo, jo, lige præcis. Oh my god, det er jo nuts det her, mand. Kan jeg virkelig godt få den til sådan at komme derned, eller hvad? Det håber jeg. Jeg ved ikke, hvad jeg er i gang her. Jeg prøver bare et eller andet. Så skal vi sådan set have dig til at ligge på jorden helt hernede. Ej, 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 ej. Det er jo sindssygt, det der. Oh my god, mand. Det er kraftedme sindssygt, det der. Det er bare at udnytte the scenery. Og så kører den herhen. Der skulle vel aldrig være et eller andet klippehul herhen. Det kunne være helt sindssygt. Nej. Jeg tror faktisk, ikke, den har nok momentum til at kunne køre op af de her klipper. Har jeg egentlig nogle sjove ting, jeg kan bruge? Jeg har låst op for. Jeg har off-rail launcher. Og jeg har launcheren, den kan vi godt bruge. Den er sjov. Hey, jeg kan egentlig også lige tjekke, hvor mange kilometer i timen får den på. Det er jo sådan rimelig vigtigt. Fordi var det ikke 140, vi skulle ramme? Det kan vi lige tjekke, når det næste prøvetog kommer, så vi lige kan følge lidt med. I hvert fald så skal den... Ah, der er sgu da også et hul her. Det er virkelig fedt, der er de her huller i terrænet, men sådan... Er der ikke... Eller var der ikke det? Jeg synes lige, jeg så et hul. Eller var det bare mig, der lavede et hul? Og det var vist bare mig, der lavede et hul. Okay, fair nok. Jeg skal i hvert fald lige holde øje med det næste testtog, der kommer. For nu skal vi jo rent faktisk opfylde kravet om... Hvor hurtigt det går. Jeg kan også godt finde på at launch den her bad boy.
Når launcher, det er sgu da sådan, den kører hurtigt. Nå ja, okay. Nå ja, okay. Og det var ikke det, jeg ville bygge så. Jeg ville bare bygge normal tracks. Åh. Det var ikke det, der jeg ville bygge i hvert fald. Nå, nu skal vi lige være opmærksom. Vi skal være opmærksom, fordi nu kommer toget. Det kommer der. Det kommer her, det kommer her. Ja, og her der stopper chainliften, så begynder den bare at rulle, men den ruller, okay, den ruller godt nok langsomt, men så skulle der gerne komme et monster drop der igennem. 50. 97, 96. Ej, det er altså ikke meget, den kommer op på. Den skal køre meget hurtigere. Hvad sker der for det? Den skal køre meget hurtigere. Så bygger vi en launcher. Der bare fyrer den afsted på en eller anden måde. Target speed 70. Kan man lave det om? Hvor man bare sådan, nej, target speed 1 milliard, tak. Altså, vi skal have noget fart på drengen. Altså, det er verdens længste rollercoaster. Men jeg tror, vi har fejlet lidt, fordi at vi får ikke nok fart på den her, tror jeg. Men I kan i hvert fald se, hvad jeg sådan lidt havde tænkt mig, fordi så kører den rundt her, og så kører den igennem klipperne. Altså, det der, det synes jeg jo, det er jo mega fedt lavet. Men den får simpelthen ikke nok fart på. Det gør den simpelthen ikke. Og det er jeg lidt træt af. Men det gør den simpelthen ikke. Jeg tror måske droppet her skulle være hårdere. Sådan at det droppet mere ned her i stedet for at... Her der dropper det jo næsten ikke. Måske droppet allerede skulle begynde her og så køre ned i. Det tror jeg vil være bedre for at give mere fart. Men det er ret vildt det der til gengæld. 70, 80, 90. Og så mister den selvfølgelig fart igen, fordi den går op over klippen der. 50. Så kommer der en launcher hernede, som du vist nok skulle skyde den op på 70. Og det kan jeg ikke lave om på. Nå, okay, men der sker så ikke noget, fordi den allerede er oppe i faktisk omkring de 70 km i timen. Og så dør den bare lidt ud her. Ja, okay. Så her skal vi egentlig bare have normal tracks, fordi den er lidt ligegyldigt, den launcher der. Så jeg tror, det vi gør, det er, at vi simpelthen laver et mere hissigt drop. Jeg tror simpelthen, jeg kan godt lide det første drop, tror jeg, eller hvad? Eller det andet drop, undskyld. Jeg tror bare, det skal være stylere. Simpelthen. Bare mere sindssygt fra start af. Vi kunne også lave en launcher herop. Ej, okay, det ville være ulækkert. Hvis vi byggede en launcher her... Ej, det ville være helt ulækkert. Kan vi overhovedet det? Kan vi få os til det? Det tror jeg altså ikke, vi kan. Det er altså for gagag, hvis vi gør det. Hvis vi bygger en launcher her. Det kan vi ikke. Kan vi det? Kan vi få os til det? Det kunne man jo godt. Altså bare launch. Men det skal gå lige ud, når man launcher. Hvad så hvis vi i stedet for chainlift herop, så bare bygger den her? Det tror jeg også godt, man kunne. Nu laver vi godt nok meget om på tingene her. Det beklager jeg. Nu synes jeg, det bliver meget rodet, det her. Okay, lad os lige prøve, om vi kan få det her til at fungere. Vi starter lige med at lave en chainlift i hvert fald. Som går op her. På en eller anden måde, tror jeg. Nu går det helt galt for mig, det her. Altså, hvad er det, der foregår? Jeg kan ikke længere styre den her. Jeg tror, jeg har givet lidt op på... Jamen, for så... Hvad fanden foregår der her, mand? Kan vi... Jeg tror, jeg bliver nødt til at starte forfra. Jamen, jeg er virkelig også dårlig til at styre den her, mand. Hvad sker der for det? Okay, lad os lige starte med at få noget god løft på her. God løft på her. Nå, det er fordi, vi rammer noget område, som ikke er vores her. Det er derfor. Om så skal vi bare lige have løftet det noget tidligere. Det gør vi bare lige her. Ja. Og så løfter vi den op igen her. Okay, men nu prøver vi lige igen. Okay, den er godt nok meget hissig, den der. Hvorfor er det så svært for mig at fatte noget? Guys, jeg tror aldrig, vi får bygget den her. Det er som om, at... jeg fatter ikke længere noget. Åh, god. Vi kan gøre det lige helt forfra, for jeg tror, spillet var bugget eller et eller andet. Ja, se der, det er meget bedre. Jeg tror, det var, fordi jeg kom til at sætte en søjle, som spillet bare ville have, jeg skulle bruge. Okay, nu gør vi det så. Launcher her. Så går det amok.
med en launcher. Ja, så det bare kører pikke hurtigt. Så kommer der den her crazy hældning, eller drop et eller andet, hvor man kører ned her og drejer. Det kan noget. Man har i hvert fald rimelig meget fart på her. Det må man have, fordi man er blevet launchet her. Så man er allerede op i vanvittig fart. Er vi enige? Er man allerede op i vanvittig fart? Man er allerede op i vanvittig fart. Ej, okay, det her, det tror jeg er virkelig ulækkert. Måske at droppet skal starte lige lidt før. Okay, den bliver god nu. Den bliver god nu, ladies and gentlemen. Det kan jeg mærke. Er I med mig? Ikke give op på mig, please. Ikke give op på mig. Jeg kan godt. Jeg skal bare lige have en chance. Ikke give op på mig. Please ikke give op på mig. Please ikke forlade videoen. Jeg skal nok gøre det. Se nu der, nu gjorde jeg det. Okay, det her drop, det er fandme ondt. Ej, den kører så godt nok lige ind over den her lortebygning her. Den her western by. Men hvad siger vi nu? 80. 120. Jeg tror, kæft, den kører hurtigt. Altså, den har eddermame meget fart på nu. Jeg tror faktisk, det vi skal gøre, det er bare at blive mere greedy. Simpelthen blive mere greedy. Jeg tror, det er det eneste, der er at gøre. Og hvordan gør man det? Det gør man ved at go bigger, go larger. Så vi stopper simpelthen ikke her. Vi går sådan helt urealistisk ulækker på den. Og så kommer droppet først herop. Ej, så kommer launcheren kraftigt med her. Det er det, folk vil have. De vil have launcheren. De vil have noget launcher her. Ikke? Så bliver man launchet. Det kan også være, at vi skulle lade være med at køre den igennem hullet, fordi det kan godt se, at det bliver lidt svært. Overhovedet der. Hvad hvis jeg gør sådan her? Launch. Launcher er den nu. Ja, så bliver den launchet afsted. Så skal det eddermame være et hissigt drop, for at den skal nå hernede. Kan jeg egentlig godt bare prøve at se, om den kan autobuild hernede til? Det kan den ikke. Den skal have noget hjælp. Men det er sgu tæt på, at vi kan gøre det bare sådan. Vi bare smide den af helvede til her. Eddermame noget af drop, der kommer her. Altså, det kan godt blive rimeligt. Ja, altså, jeg tror, vi er ved at have den. Så tror jeg godt, den kan komme på her. Ej, hvis den kan det. Åh, det kan den ikke. Den struggler for at ramme det der hul der. Jeg har også lidt, om det er dumt, vi prøver at forcere det der hul der. Som man siger, det er nogle rimelig dirty ting, jeg har sagt her. Det føles lidt som om, at vi prøver at forcere det der. Hvor den måske bare ikke kan. Ellers så bygger vi bare vores eget hul. Eller så bygger vi den sgu da bare den her vej fra. Bygger den op af hullet her. Nå, ja, det... We've had so many customers visit the park that I almost lost count. Not for sure. Obviously, to actually do that would be unforgivable on my part. Så hun er stolt, fordi vi har mange kunder, der besøger parken. Det er jeg glad for. Men nu skal du lige tage dig sammen, fordi jeg er ved at bygge noget sindssygt her. Det er faktisk sværere, end jeg lige regnede med det her. Hvad hvis vi bare sådan straight up prøver at lave noget fedt senere? Og så i stedet nu, bare laver et eller andet psykopatisk drop, der bare giver en noget fart. Det tror jeg så, det er nemmere. Fordi det hul der, det ødelægger alting. Som man siger. Jeg tror, det er bedre, at vi bare laver et eller andet drop nu. Der er også nogle elementer. Vi kan også godt selv lave et drop her. Eller noget. Sådan et pre-made drop. Nå. Lad os... Vi kan også bare fyre den ned igennem Western-byen her. Eller... Whatever. Vi kan også bare fyre den ned her, whatever. Lad os lige se, hvis vi bare laver sådan et vanvittigt... Altså, det er jo også sindssygt, det der. Det er også fuldstændig sindssygt, det der. Man bliver eddermame hævet noget op her. Jeg synes godt nok også, at vi har brugt lang tid på den nu. Nu synes jeg bare lige, vi skal prøve at ramme de der 140...
Og så må vi se, hvad det kan. Ej, nej, nej. Lad os lige se, hvor hurtigt den kører, inden vi... Vores entertainer kan ikke finde et sted at hvile. Nå, jeg har ikke nogen staff lounge, eller hvad? Hov. Skulle det være en launcher, det her? Nå, så... Når jeg så... Så bliver den launchet sygt og kommer op på 70 km i timen. Så holder man bare stille og nyder udsigten. Den kommer op på 80. Den kommer op på 100... Stod der 30? Jeg tror, der stod 30. Jeg tror, der stod 130. Og hvor er det sindssygt. Der stod 130, er jeg ret sikker på. Hvilket er fuldstændig nuts. ...130, tror jeg, der stod. Hvilket ikke var nok. Så nu gør vi noget helt andet. Vi bygger den simpelthen igennem Westernbyen her. Og rundt den her vej. Og så fyrer vi den på her i stedet for. Det bliver bedre. Tror jeg. Ja. Så gør vi det bare sådan her. Nu bliver vi simpelthen nødt til bare at få noget speed. Need for speed. Lad os lige prøve at se nu. 110, 112. Og den fik faktisk mindre fart på der. Er det måske fordi droppet så var for kedeligt, eller hvad? Altså, tror jeg, det er fordi man skal lave sådan et... Det er faktisk virkelig svært at få 140 km i timen på. Også fordi det ville være nemmere, hvis jeg havde låst op for den der kanon. Men det har jeg ikke. Man kan få sådan en kanon, der bare launcher ind af sted. Okay, hvad hvis man bare gør sådan her så? Og så bare køre igennem Westernbyen på den her måde. Kunne man også. Altså, man holder her, bliver launchet, kører direkte ind i et ulækkert drop. Der må der være nok fart her. Tjuff. Altså, sygt, man bare holder så højt op i luften, og så launcher den. Nu skal den være der. Kom så, 70, 100, 110, 110, 110. Hvorfor er det så psykopatisk svært, mand? Kan man lave en launcher nedad? Kan man launch noget nedad? Det er det, jeg har lyst til at vide nu. Kan man launch noget nedad? Det vil simpelthen være det sygeste. Hvis man kan launch noget nedad. Det vil jeg vide nu. Kan man launch noget nedad? Det kan man nok ikke. Hvis vi laver launcheren herhen. Og så bare gå direkte ind i det ondeste drop, verden nogensinde har set. Okay. Lad os lige se, hvad kommer den op på nu? Det her, det er så ulækkert. Hvis ikke vi kan gøre det sådan her, så tror jeg, vi bliver nødt til at låse op for en launcher, eller sådan et eller andet, altså sådan en kanon, eller et eller andet, fordi ellers så kan vi simpelthen ikke få det færdigt, tror jeg. Så skal vi bruge hjælp i form af en kanon eller et eller andet sindssygt, der kan skyde vognen afsted. Jeg tror også, ellers så tror jeg simpelthen ikke, vi kan nå det. Ellers så skal vi bygge den endnu højere. Jeg synes bare, en launcher ind i sådan et drop der, så synes jeg, vi har gjort, hvad vi kunne. Og ellers så skal vi give den et sidste forsøg, hvor vi bare sådan bygger den så høj, at den er helt umulig. Altså, det ikke giver mening. Vi kommer op på 120 der, tror jeg. Jamen, så er det vi gør. Altså, så er der ingen vej udenom. Altså, så gør vi det bare sådan helt ulækkert, åndssvagt, urealistisk. Hvis det er det, spillet vil have. Altså, hvis det er det, der skal til, så kan jeg altid bare slette den bagefter, for jeg synes, den er lidt for vild. Men hvis det er det, der skal til... Og herfra... Herfra, der kommer der bare et stort drop. Altså, sådan virkelig bare et drop uden lige. Hvis det er det, der skal til... Så er det det, vi gør. Det er ligeglad med. Ej, okay, det her, det er jo også helt åndssvagt. Så efter, man... Ej, okay, de vender jo lodret. Hold kæft, det er åndssvagt. Jamen... Det her, det er jo fuldstændig åndssvagt. Og så bliver den launchet i den der højde. Hvis ikke den her rammer 140, så ved jeg ikke, hvad den gør. 160! Ja, okay. Nu tror jeg, den er sindssyg nok, den her coaster faktisk. Jeg tror, den er sindssyg nok. Den kører stadigvæk 120, 130, 140 igen nu.
Den kører stadigvæk 100. Vi skal have en bremse herovre. Ej, den rammer. Den rammer. Den skal bremse med 120 km i timen. Kan den nå det? Ja, det kan den. Jamen, super. Så gør vi det. Så klarede vi den i det mindste. Ha' en åben rollercoaster som et eller andet. Okay. Så vi skal lige have bygget indgangen og det der. Altså, hvis spillet rent faktisk lader mig gøre det her, fordi det virker lidt sindssygt, hvis du spørger mig. Lidt for sindssygt, hvis du spørger mig. Så skal vi have udgangen, den ligger vi bare lige ved siden af, tænker jeg. Eller hvad, skal vi lægge den herovre? Og den kan sgu ikke være der. Så smækker vi den bare på her. Altså, det er jo fuldstændig åndssvagt, det der. Okay, og så skal vi lige have de her hooks. Det gør den, det sådan bestemmer, hvad vi sådan går efter, hvad vi skal markedsføre den som og sådan noget. To the moon. Ha' en højde på mindst 50 meter over jorden. Ja, det kan vi godt tage. Det lyder ret sejt. Toget skal mindst bevæge sig på 40 meter. Og chainlift, så får den også mere fun. 3 fun, det er sindssygt nok. Ja, lad os have den thrill ride. Boom. Og så er den sgu klar. Ja, så er der en ting til, man kan vælge, men det kræver en pacification. Og så kan den åbne. Boom! Ej, okay, vi har 11 impossification kuglepinde nu. Altså, den her, den er helt åndssvagt. Nu bliver jeg nødt til lige at tjekke. Kan jeg gøre det? Nej, kan jeg rent faktisk opgradere den her igen? Kan jeg det? Nej, det kan jeg ikke vel. Det ville være for sindssygt, jeg kunne det. Eller hvad? Jo, ej, den kan blive fra Curious Kraken til Colossal Kraken. Det var det, vi troede. Jeg kan blive ved med at udvikle den, ligesom Pokémons. Ej, det bliver virkelig fedt at se, hvor de ender hen, de her rollercoasters. Også bare prøv at se piratskibet, hvor stort bliver det til sidst. Men det bliver ikke større i omkreds eller hvad, fordi jeg har jo for eksempel bygget den her op på en skrænt, hvor den jo ikke rigtig kan blive sådan, den kan godt blive større opad, men ellers ikke. Nå, jeg bliver i hvert fald nødt til lige at skulle ud på jomfruturen med den her. Den er åben, er den ikke det? Jo, den er åben. Det her, det er rimelig ulækkert. Det her, det er altså rimelig ulækkert. Så kommer der altså bare vadende mennesker ind her. Som er træt. Det kan være, at jeg skal sætte nogle bænke op i parken egentlig. Det er virkelig sindssygt, det er. Altså, den er jo så urealistisk åndssvag nu. Altså, jeg har bare bygget den bare for at få de der 140. Jeg skal eddermame med ombord på den her og se, hvor sindssygt det er. Ej, okay. Det ser jo helt dumt ud. Altså, helt åndssvagt dumt ud. Den her, den sletter vi, lige snart vi har klaret det der goal. Fordi jeg gider ikke have... Altså, den er så grim. Det er fedt nok, at man kan umuliggøre, impossify sin ting. Men det er det bare åndssvagt. Altså, prøv lige se. Nu er man sådan set højt nok op. Så kører den lige op igen. Det giver ingen mening. Man vender lodret her. Altså, det der, det giver ingen mening. Prøv lige se. Det her, det er til gengæld sindssygt, at man bliver launchet. Er du nervøs, eller hvad? Fordi jeg er en lille smule nervøs. Ej, så er det bare helt stille. Siri, Siri, du skal ikke snakke til iPhone nu. Oh my god. Oh my god. Hold da kæft, mand. Den rammer også bare alt muligt. Den er faktisk hurtigt overstået turen. For så allerede nu, der kommer man herned, og så drejer man rundt. GG. Den skal eddermame med bremse hårdt her. Er du sindssyg? Ja, nu er en opbremsning, jeg kommer her. Oh. Ja, men så fik vi da lavet den. Så fik vi da klaret den. Så går jeg ud fra, at vi altid bare kan slette den igen. Og så mit næste mål, det er, at jeg skal have impossified 2 janitors. Ved du hvad? Apropos, vi skal lige have lavet de der staffområder der. Det har jeg simpelthen slet ikke lige fået lavet. Vi skal lige have lavet noget staff-hvileområde. Vi kan lave et område der. Jeg tænker, vi laver et område mere herover et eller andet sted. Det har jeg simpelthen lige glemt at få lavet, så mine peoples, de er bare helt udmattet og træt. Sådan der. Godt så. Nå, men nu skal jeg simpelthen impossify 2 janitors, hvilket er ret sindssygt. Det betyder jo så, at vi giver dem gadgets, vores janitors. Hvordan så end det fungerer? Jeg tror jo, det der, det er en janitor. Eller hvad? Eller er det en underholder? Så giver vi dem sådan nogle ting, de kan gå med i hånden åbenbart.
hvilket også er ret sejt. Jeg tror, vi skal have en, vi skal have noget trashcan-agtigt noget her. Hvis jeg kan finde det. Vi skal have bænke og trashcans her. Der hvor bænke var, trashcans. For jeg kan se, der begynder at blive smidt en masse skrald her. Men der er selvfølgelig også røv mange butikker lige her. Og så skal vi have nogle bænke også. Folk de begynder at smide rigtig meget skrald her. Hallo? Slet lige den der, den var udenfor. Okay, men ret sindssygt indtil videre. Nu skal vi have imposter fra to janitors. Det vil altså sige, at vi skal finde nogle af de her janitors, vi har i parken. Lad os se, hvem er janitor. Vi har for eksempel Evelyn her. Jeg prøver at se, hvor Evelyn er. Evelyn, hun chiller i staff lounge. Det tror jeg faktisk nærmest, de alle sammen gør nu, for jeg har ikke haft en staff lounge. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Så nu er de alle sammen bare sådan, giv mig en pause. Hvad med her? Ej, der er en her. Roaming the park. Skulle der være en janitor her, eller hvad? Her. Det er din janitor. Så hvis vi impossifier ham, så får han vist nogle flere gadgets end bare den der håndstøvsuger. Det glæder jeg mig rigtig meget til at se. Skal vi gøre det nu, eller hvad? Så tager vi den her impossifier-ting. Han er godt nok janitor, ham her, ikke også? Hold. Wiggle. Er det en incinerator? Nej, det er en bin-cinerator. En skraldespands... ildmaskine-ting. Ej, what? Altså, har han så bare tænkt sig at brænde skraldet, eller hvad? Han ligner jo kraftet med en high-grade militærmand. Er det en russisk supersoldat? Han ser helt gagag ud nu, ham der, mand. Det er fandme sjovt lavet. Det er eddermame sjovt lavet. Han ser jo sindssygt ud, ham der, mand. Jeg gad godt se ham finde noget skrald. Er der ikke noget skrald et eller andet sted, han bare kan zap? Jeg kan ikke godt se ham bruge den. Se, der har vi en almindelig janitor. Hun har altså ikke udstyret, ligesom han har. Det er for sindssygt, det der equipment. Se, hun støvsuger skraldespanden. Total noob. Ham her. Nej, det er fordi, han er på vej hen og hvile, så vi når slet ikke se hans våben in action. No. Eller hvad? Nej. Nå, der var nok fyldt. Der var sgu nok fyldt. Jeg kan ikke godt se ham bruge den der mofo. Det ser jo helt sindssygt ud, mand. Og han går også sammen med Miss Fat Booty Paramedic her. Det er også hyggeligt nok. Jeg gad godt se ham, hvad han gør med den der. Der er lidt kødannelse her, det er ikke så godt. Men han er ligeglad, han går bare igennem køer ham der. Jeg prøver... Nå, det er fordi han går hen i den anden staff building nu, fordi den første var fyldt. Er det derfor? Ja, det var det. Jo, så vi kan ikke se ham i action, fordi at han simpelthen... bare rigtig gerne vil hvile sig. Det er jo også. Hvilket godt kan tyde på, at vi skal have en staff lounge mere. Og der. Så de lige kan fatte noget. Jamen, tusind tak fordi I set den her video. Jeg kan jo lige så godt finde den anden. Evelyn her. Hun skulle være her et eller andet sted. Hun er ved at tømme en skraldespand med den gamle kedelige støvsuger. Og det vil jeg ikke finde mig i. Fordi at mit mål, det var, at jeg skulle impossify to janitors. Så nu får hun også lige noget nyt værktøj. Det er som om, hendes gamle værktøj sidder fast på hendes nye værktøj. Det ser lidt mærkeligt ud. Hendes gamle værktøj sidder fast på hendes nye værktøj. Eller hun har simpelthen... Hun double wielder. Hun dual wielder. Hun har to svær. En i hver hånd. Men det er super fedt. Det der impossification, ikke også? Det er virkelig fedt. Det er mega cool. Oh my god! Oh my god! What? Er det en atomreaktor, der er inde i den der? Hvad sker? Så fik hun simpelthen lige slettet det skrald. Okay, godkendt. Tak fordi I set videoen. Husk at like. Kæft, jeg glæder mig til den næste.